Ja. Vi vil gerne starte med at forklare noget om middelværdi. Og middelværdi, det er gennemsnittet af alle de forskellige observationer, man har, og så er det ligesom vægtet efter, hvor mange gange de optræder, altså hyppigheden. Og det har vi valgt at bruge den her formel, der hedder observation gange hyppighed plus observation 2 gange hyppighed 2 plus observation 3 gange hyppighed 3 osv. Og så delt med observationssættets størrelse. Ja. Og der har vi så bare sat vores tal ind. Først der kan vi se, at vi har en observation på 5. klasse har vi her. Og så ganger vi det så med 1, fordi der var 1, der drak der. Det sætter vi så lige parentes rundt om. Og så plusser vi det så med 6 gange 3, parentes rundt om det, plus 7 gange 1, og plus 8 gange 12, og plus 9 gange 4. Og det er sådan, vi har lavet det helt op til 1.G. Så det vil sige, at vi egentlig også havde et trin, der ligesom hed 10 og 11. Men der var 0, der havde drukket på de givende klassetrin. Så derfor så har vi valgt at stoppe det her, for det giver ikke nogen mening at gange f.eks. 10 med 0. Ja. Og så deler vi det så med 21, som er vores størrelse på observationssættet. Og her får vi så, at my, og det er det, som man kalder middelværdi, det er 7,71. Så vil vi så også lige forklare lidt om varians. Og varians, det er det mål, eller det tal, hvor meget undersøgelsen, eller det eksperiment, man nu har lavet, deres observationer, det ligger fra middelværdien. Og man kan også sige, at variansen, den siger noget om, hvordan observationerne de varierer i forhold til middelværdien. Ja. Og her kan I så se, hvordan man regner varians ud. Det er var, som er forkortet for varians. X er lige med observation 1 minus my i anden, og der skal selvfølgelig parentes rundt om, gange frekvens 1. Og så fortsætter man så ved observation 2, og så trækker man my fra, igen i parentes, og så ganger man med frekvens 2. Og sådan fortsætter man så indtil man har fået alle ens observationer igennem. Og vi vil så udregne, udregne vores varians. Så vi har simpelthen bare sat tal ind, og vores tal de lyder følgende. Var i Jans x er lige med så har vi 5 minus 7,71 i anden gange med 4,76 plus 6 minus 7,71 anden. Og vi fortsætter bare hernede. Og lukker tommelen op. Gange med 14,29 plus 7,71 i anden. Og sådan har vi simpelthen for at fortsætte med alle vores udregninger. Nu vil jeg ikke lige til at skrive det hele op, fordi det kommer til at tage rigtig lang tid, hvis vi gør det. Men vores resultat, det bliver så lige med 3,17. Ja, vi vil gerne udregne spredning også. Og spredning, det er ligesom sådan et slags mål for, hvordan observationerne de sådan fordeler sig omkring gennemsnittet, sådan ligesom hvor stor forskel der egentlig er på de her enkelte observationer. Og man kan ofte betegne spredning med det her lille symbol her, der hedder sigma, og det er et græsk symbol.
Og spredning det kan også kaldes for standardafvigelsen. Og ja, spredning det kan udregnes ved at tage kvadratroden af variansen. Og det vil vi så også gerne lige gøre. Ja. Og vi tager så her 3,17, fordi det var vores varians, som vi regnede ud tidligere. Og det får vi så til